Ja, det er Finn Terkelsen, og det skal handle om Paint.net, og specielt om det at tegne og male, og om hvordan man vælger farver, og vi går i gang nu. Allerførst så skal vi jo lige have et billede at arbejde med, så jeg går op og vælger åben fil herop, og klikker på et forholdsvis tilfældigt billede. Der var lige et der. Enten et klik og ned på åben, eller man kan også gøre det, at man med det samme dobbeltklikker herop. Det gør jeg nu. Og så har vi et billede her. Det kan vi for det første zoome ind og ud på, og det kan vi gøre nede på skydeknappen hernede, til venstre og til højre. Vi kunne sådan set også godt bruge minus og plus. Det vil have nøjagtig samme virkning. Nå, men det skulle handle om at bruge pensler og maler, bøtte og blyanter og sådan noget. Og det går på, det er, at herover i værktøjskassen, der vælger jeg nu en pensel. Den har vi her. Når man vælger et værktøj herover, blandt andet pensel, så sker der det, at vi får nogle parametre, vi kan ændre på heroppe for oven. Og det kan være sådan noget som penselbredde. Og det kan godt være lige i starten, det ikke siger så meget, men så må vi prøve os lidt frem. Så jeg beholder 40, som der står, og prøver at gå herover. Jeg går tilbage, tager en, der hedder 100, og går herover. Aha, så stor er den altså. Går tilbage og prøver en, der er større endnu. 200. Ja, nu kan vi vist godt se, hvad det går på det her. De næste vil jeg lige vente et øjeblik med. Denne her og denne her. Men når vi tegner og maler, så skal vi jo lige bestemme os for, hvilken farve det skal være. Og hernede, der har vi farvepaletten. Og der er to fænomener, nemlig det, der hedder primær farve, og det er primær farve den der. Og sekundær farve, jamen det er så sekundær farve, som er, der er grøn. Og hvordan skal det forstås? Eller måske mere rigtigt, hvordan skal det bruges? Ja, der sker det, at hvis jeg bevæger mig herover og trykker ned på venstre musetast og begynder at male, så bliver det gult, fordi det er den primære farve. Hvis jeg begynder at male med den højre musetast, så bruger jeg den sekundære farve. Så ved at gå ned på sekundær og vælge en anden farve end grøn, det kunne så være sådan en rød en herover, så blev den sekundære rød, og så kan jeg gå herop og male med den røde. Hvorfor bliver det ikke rødt? Nej, fordi jeg glemmer, at jeg skal holde den højre nede og ikke den venstre. Det er jo venstre, som er primær farve. Så jeg vender tilbage og bruger den højre. Så vi kan altså have to farver i gang samtidig, som knytter sig til henholdsvis den venstre og den højre musetast. Udover det, så var der jo penselstørrelsen, men det næste er så den, der hedder hårdhed. Og ved at skyde den langt til højre, så får vi en skarp kontur, og ved at skyde den langt til venstre, helt dernede måske, så får vi en mere sådan en her. Jamen se, det var sådan set det. Pensler. Jeg kunne også godt have valgt blyanten herovre. Og valg af farver. Og helt specielt i programmet her, der har vi så primær og sekundær farver. Og de knytter sig altså til henholdsvis venstre og højre musetast. Jamen se, det var det. Pænt farvel.